Vidste du godt, at Mr. Lame Ape Merchandise, det er altså bare ved at blive flået væk fra hylderne, så du skal altså skynde dig, hvis det er sådan, du vil ind og have noget. Det her, det er altså noget af det sejeste design, der overhovedet findes. Det er derfor, jeg selv går med det hele tiden. Lame logo, det var altså noget, jeg valgte til min Roblox-figur, og jeg kan ikke slippe det igen. Det er det fedeste. Så jeg har det altså her på en 10-249, jeg har til 399 for en hoodie. Skynd dig, at du købte det, før jeg aldrig har taget det. Der er simpelthen kommet meget bedre pickaxes eller skovl ind i gymshoppen, eller i rebirth-shoppen, som den vist også hedder. Og det er altså Ditte Jul, pause. Ditte Jul, som altså fortæller det, at der er kommet sådan en. Så det vil jeg selvfølgelig beslutte mig for, det vil jeg ind og kigge på. Og i den forbindelse, så skal vi også enchant den. Og til sidst, så spørger vi altså lige Spyplant, hvordan den er i forhold til den, han har købt for Robux. Så husk nu at se videoen hele vejen til ende, så du finder ud af, hvad for en, der i virkeligheden er den bedste pickaxe. Og se den også hele vejen til ende, så du finder ud af, hvem der egentlig bliver dagens subscriber i dag. Og husk nu, der er kun en måde, du kan blive dagens subscriber på, det er så ved at subscribe. Og når vi så rammer 25.000 subscribers, så er der house-ture herude på godset. Og derudover så er der også en 12-timers livestream. Og der kan vi spille Pet Simulator, vi kan spille Mining Simulator, vi kan spille whatever. Det kunne være hysterisk morsomt, så husk nu lige at trykke på subscribe. Og nu du er i gang, så tryk også lige på like-knappen. Lad os bare pause og se videoen. Så siden i går, hvor jeg fandt ud af, at Factory eksisterer, så er jeg så bare rendt rundt og så bare virkelig forsøgt at lave flere gems og flere gems og flere gems. Så du kan se, jeg har hele tiden noget kørende her. Den der, det var lidt anden failure. Det er simpelthen dumt at bruge så meget på det. Og det bedste, du kan gøre, det er altså at rende over og så få nogle af de her space coins over i den, den verden, I kender, der hedder Cyber Galaxy. Og hop ned til den aller sidste verden. Hvis du er nået dertil, så gør det sådan, og ellers så synes jeg, du skal fokusere på at få det bedste af det bedste, du kan få der, hvor du er. Så hvis det er over i den her verden, du kan få det bedste, og det er nede i Gloomy Basin, for eksempel, eller Molten Core, eller hvor det nu end er, du er hen, så bare sørg for at få en masse, så du kan få nogle flere coins. Og måden, du får flere coins på, det er altså også, hvad du kan se, jeg har nogle boost på hernede, som jeg har 35 minutter tilbage af, men det er altså også bare at blive ved med og rebirth og så videre. Men en af de ting, vi skal for at kunne gøre mere af det hele, det er at over i, det er overhovedet ikke her, vi skal over. Hvorfor stopper I mig? Det er at hoppe over i shoppen, fordi der var en af jer, der var så søde og så skrive, at der er kommet en bedre axe, pickaxe, whatever, end den jeg har. Det der, det var altså den bedste før, nu kan jeg få ind til 22.250, så den skal vi jo selvfølgelig have. Det der er ved den lige nu, det er, hvis du sammenligner med den, jeg allerede har, så er den faktisk dårligere, men det er jo fordi, at den er enchanted, så hvis nu vi lige prøver at hoppe ind og hopper ind i items, og så ser vi lige på, hvordan kan vi gøre den her bedre, hvor hurtigt kan den blive bedre end den, vi allerede har. Så nu har vi den på lige nu, og den hedder altså 3,30, og den anden hedder altså 3,38, og det er altså til trods for, at Cosmos Scepter, den er altså ret boosted, så lad os lige prøve at enchant den her, det vi lige kan komme til lige nu. Vi har simpelthen ingen coin, så det skal vi lige over have gjort først. Lad os lige se, er det ved alle sammen? Ja, det er ved alle sammen, jeg skal bruge almindelige coins. Ved du hvad, det er super godt. Jeg render lige ud og jagter en masse af det, og så kommer jeg lige tilbage lige om lidt. A few moments later. Ja, og så vil jeg så mine cirka 9 millioner blocks, så lad os lige se, hvad vi kan få ud af det. Okay, 482 billioner, det burde altså være nok til, i hvert fald lige for at opgradere den et par gange. Så lad os lige prøve at så se, hvordan vi lige får opgraderet det. Jeg har også lige lagt nogle gems her, eller ores, eller hvad man nu skal kalde dem, fordi vi skal jo længere du skal opgradere den her, jo mere skal du faktisk bruge den slags ting. Så lad os bare lige starte med, hvad vi kan for coins. Okay, vi skal have flere mithril for at komme op i level 3. Der skal være så 165 af dem. Det er relativt meget. Lad os lige prøve at se. Og 165 igen. Gems, det kan vi godt klare. Det kan vi godt klare. Den er vi med på. Der er vi heldigvis ret godt med. Gems kan vi bruge her. Okay, så skal vi have 33 unobtainium. Og den er jo sådan set den nemmeste af dem. For unobtainium, hvis vi går ind under ores her, så har vi den her. Og der skulle altså bruges 33. Den er altså relativt let at få fat i. Så lad os bruge den som den næste. Så springer vi tilbage lige om 2 sekunder. 12 seconds later. Og så tror jeg så, der skulle være til, at vi kunne gøre det. Men lad os lige prøve at se her, fordi nu vi smider lige lidt af her. Vi skal op på 3 trillioner coins, før det faktisk er rigtig sjovt at smide noget over i Factory. Men nu skal vi lige prøve at se, om vi kan opgradere. Og inden vi lige gør det, så prøv lige at tjekke her en gang. Fordi hvis vi hopper ind under den her pickaxe, som det er lige nu, bare med de der simple opgraderinger, der har været, så er den altså på 3,46k, mens den her over den er på 3,38k. Og hvis nu vi sammenligner med speed, så er den 975, og den her over den er altså 792. Så det er altså speed, der mangler sådan for alvor at blive enchanted, for den er allerede stærkere. Lad os lige prøve at se her, om vi kan gøre noget nu, fordi vi har nok til at kunne speed den op her.
Og så næste steps er så, vi har gems nok, men vi skal have 66 Unobtainium. Og Unobtainium, det er jo dem, som vi faktisk også skal bruge til at opgradere Ore Duplicator. Og Ore Duplicator er super vigtigt, fordi det gør bare, at hver gang du miner en ore, så kan du se, så bliver den duplicated med 4. Og når nu vi skal have flere Unobtainium, så er det bare ud og så få fat i dem, når vi nu har en chance. Det har vi altså gjort nu, og vi skal have fat i nogle flere Chromite. Så lad os lige prøve at se. Unobtainium og Chromite er altså det, vi skal ud og have fat i. Og dem har vi noget af. Unobtainium, der skal nogen flere til. Kan jeg se en hel del faktisk. Den anden har vi slet ikke. Okay. Jamen, ved du hvad? Lad os bare lige klippe til, at vi har fået nogle flere, og så se, om vi kan få den opgraderet fuldstændig. 3 days later. Så røg der 17,5 millioner mere i rygsækken her. Så lad os lige prøve at se, hvor mange penge vi egentlig får, hvis vi lige sælger det. Det ser bare godt ud, men vi skal i hvert fald have mere. Men nu er vi også locked en masse, som faktisk er en hunds masse værd. Men det skal vi bruge til noget, der kan gøre vores pickaxe endnu mere værd. Og derfor er det vigtigt, at du ikke lige rebirther, mens du laver det her trick. Uanset hvad det er for en pickaxe, eller hvad det er for en rygsæk, du har. Du skal enchant den, så bliver det bedre. Og det gør du altså kun ved at og lige have tålmodighed med rebirth og så videre. Så lad os lige prøve at se. Nu har vi jo sådan ind i pickaxen heroppe. Og enchanter. Og så siger vi speed. Det er den, der var vigtigst for os, ikke? Lad os lige prøve at se, hvad var den anden? Strength. Nej, vi tager simpelthen speed. Så hvis vi enchanter den op til level 4. Nu er den max enchanted. Det gav altså plus 9 på den, hvor den anden havde plus 12. Men lad os lige prøve at se, fordi Ore Duplicator, det er nemlig, hvor vi gerne vil helt i top, fordi det gør nemlig, at vi kan lave flere ores. Så når vi har gjort det her, så hver gang vi miner en ore, en chromite, hver gang vi miner en chromite, så får vi altså 5 chromite i stedet for. Og det er ret vigtigt. Den her, den kan vi ringe faktisk godt, den kan vi godt. Så skal vi have 66 Unobtainium, og gems har vi stadigvæk nok af. Men lad os lige se, hvis vi får 66 Unobtainium, så bliver den altså totalt styrken, bliver 50% stærkere end udgangspunktet. Lad os lige prøve, inden vi lige hopper videre, og så lige sammenligne med den gamle. Den er altså på 3,71.000 totalt set lige nu, i forhold til den, der var 3,38. Og det ved jeg ikke helt, om jeg er 100% tilfreds med, fordi jeg mindes, at den var over 4.000, den du kan købe for Robux. Men vi er ude i noget nu, hvor vi prøver at lade være med at bruge Robux, bare lige for en gang skyld. Og det kunne godt se ud som om, at det ikke er første gang eller sidste gang, at de kommer til at opgradere og lave en ny pickaxe. Men lad os lige se, hvad der skal til, hvis det var, hvad var det, vi sagde, at den skulle op på 66 Unobtainium, og hvor mange Unobtainium har. Vi har 12, så vi skal altså have 5 gange så mange, eller ja, sådan cirka 5 gange så mange. Så lad os lige bare lige få de 66, og så klipper vi lige tilbage igen. 2000 years later. Praise the Lord! Det går hurtigt, når det er sådan, at du har Ore Multiplier, så det går også ret hurtigt. Så hver gang, at hvis jeg skulle have 50 af dem, så skulle jeg i virkeligheden bare mine 10, for jeg får altså 5 gange så mange ores. Så husk nu, det kan altså godt betale sig at enchant den. Men lad os lige prøve at se her, fordi jeg lader lige mærke til en anden ting, jeg ikke lige har tænkt over. Jeg har så fået 475 Fire Charge, så den plejer jeg så gerne bare lige at tanke på herover. Så se nu, vi er over 4.000. herover, og det er jo sådan set ret lækkert. Jeg har jo ikke lige haft brug for dem endnu. Og lad os lige alligevel sælge det, vi har herover. Så er vi altså over 2 trillioner nu, og nu er det altså blevet tid til at opgradere den, og så se, hvor lækker den i virkeligheden bliver, når vi kommer op i max level. Der kommer den! Pow! Lad os lige prøve at se. Så vi har altså, den er 4,12k lige nu. Det vil sige, som jeg lige umiddelbart husker det, så er den altså bedre end Mr. Spyplan. Spørgsmålet er, om vi lige kan få et klip ind her, hvor Mr. Spyplan han fortæller, hvor stærk den er. Okay. Spy! Ja, Leme, hvad så? Hej! Prøv lige at se min nye pickaxe. Den ser fed! Den er faktisk ret, den ligner lidt min. Den er bare mere blå. Min, den er meget mere blå, men det er jo, så, det er jo et skin, jeg har puttet på. Ja, det er rigtig nok. Ja. Det ved jeg ikke, om man kan med Robux pickaxe, ved du det? Jo, du kan se, min den skinner faktisk også. Den er sådan lidt regnbueagtig skinner. Ah, okay. Det er som en backpack, den matcher. Ja, det kan min også se. Hvor sejt. Men plejer du ikke at have hår på? Hold nu op med det der. Hvorfor? Nej, stop. Hvorfor skal jeg altid gøre det der? Jeg mener, altså, jeg synes, jeg har set dig med hår. Hvad der sket? Ja, jamen, prøv at, når du bliver gammel, så falder dit hår også af i bestemte spil, okay. Åbenbart. Okay, fair nok. Okay, skal vi lige prøve at samle en pickaxe? Ja, så lad os lige prøve at se, hvad de har styrke her, fordi det er altså ret interessant at vide. Min, den er altså på 4,12
12,12k i styrke. Okay, min den er på 4,75k. Ah, for hulen! Sådan. Og speed? Jeg tager den stadig. Og speed? Speed, den er på 1,17k. Ej, det er så tæt på min, den er på 1,08. Uff. Ej, hvor er det irriterende. Okay, men der må jo snart komme en ny en, så den venter vi bare på, og så en chance, vi altså også bare den fuldt op. Altså, vi skal ikke vente længe, før at den faktisk, de der Rebirth nogen overhaler de her for Robux. Det er lige præcis det, så det er altså bare at være tålmodig. Så lad være med at bruge Robux på det. Eller, det må du selv om, men jeg tænker på de andre derude. Ja, præcis. Nå, vi tager altså bare dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er... Marken! Eller hedder du Macken? Macken. Jeg kunne godt spise McDonald's i aften. Jeg spørger lige Louis, om ikke godt vi kan få McDonald's. Det var lidt. Nej. Frasen, tusind tak fordi du subscriber, Macken, eller hvad du nu hedder. Tusind tak fordi du subscriber. Mega fedt, at du elsker mine videoer så meget, og vil se meget mere af mit indhold. Tusind tak for alle jer, der altid skriver det. Tusind tak for alle jer, der mener det, selvom I ikke skriver det, fordi I måske ikke har en YouTube-kanal. Hvis I ikke har en YouTube-kanal eller en YouTube-bruger, så spørg lige mor eller far, om I ikke godt kan få sådan en. Så få sådan en, og så ligesom tryk på subscribe-knappen, så vi kan komme op på de 25.000 subscribers. Vi er rigtig godt på vej. Jeg glæder mig helt vildt til at se dig i næste video. Men indtil da, der synes jeg bare, du skal se en af de videoer, der kommer lige her.